Og nu vil vi bede Jan Harry fortælle os noget om Candela og Lumen og Lux, men hvordan Jan Harry igennem mange år på Nordisk Folkecenter har hjulpet os med at uddanne vores unge til, hvordan man laver lys. Afrika. Så værsgo, Jan Harry. Tak, Jan Harry. Og for 8 år siden, der var jeg studerende. Jeg blev læst til energiteknolog. Og det er ikke en hemmelighed, at jeg er oppe i årene. Og de der undervisere, vi havde på skolen, mange af dem er yngre end mig. Men vi fik praktik i januar, og jeg var ude i et ingeniørfirma, så jeg kunne og snakke om praktikpladser. Og så lige pludselig så sagde han en eller anden der, Gud, er det til dig selv? Jeg tror, det er din søn, du søgte plads. Så tænkte jeg nok, at det kan også ske, at jeg ikke skulle søge praktikpladser. Og så stod mig lige Nordisk Folkecenter. Der har vi været forbi et par gange her. Så tog jeg op til Jane, snakkede med hende. Og i januar 2017, der startede jeg som omkring, hvad jeg skulle undersøge. Det var dengang, at flødetrådspæren skulle udfases. Så der kom nogle af de her ledelamper, ledlys, og der kom de her begreber, der hed Lumen og Lux og Candela. Og der kunne jeg godt tænke sig at vide, hvad var det grund for noget? Og det kan jeg fortælle dig den dag i dag, der er det ikke ret mange danskere, der styrer på det. Og det ved jeg om lidt, hvorfor. Der, jeg fandt den her i Johns Vej. Det er dårligt tænkende, så jeg søgte på danske sider. Og der kan I se, det er en cykelhandler, det her. Han fortæller noget om Candela og Lumen. Og der siger han, at 100 Candela svarer 10 Lumen. 100 Candela svarer til Lux og 8 Lux. Og så kan jeg fortælle til mig, der findes ikke nogen fast omregning. Det er simpelthen en gang sludder. Han har lavet det. Og det værste er, at han har det endnu. Så går det tilbage. Candela, det her, I kender SI-systemet. Det er et internationalt system. Centimeter og meter, det er SI-systemet. Kraft til kilogram, det er SI-systemet. Og alt det der. Og der bliver vedtaget. Og nu er I nødt til at lave ud. Den er lige bare over. Det er det her. Der er henover, kigger. En gammel løbetråd her. En flamme fra en olielampe og en flamme fra et stearinlys. De lyser hele vejen rundt. 65 grader i alle retninger. Og udgangspunktet, næsten fornemt, ikke også? Det her. En Candela. Den der har en lysstyrke på en Candela. Og jeg har også lidt kandidat lagt ret i noget. Den har en Candela, det er lysstyrke. Og den bliver aldrig anderledes på den der. Så fra lysflammen der udsender en lumen i alle retninger. 65 grader. Og det vil sige, at og lumen, det er også en fast faktor. Det kan ikke ændres. Den kan ændre. Det her ting her. I det her, vi har en gammeldags 100 watt pære. Der er en oplyst, at den har 101 Candela. Og når man laver målerlysning, det er 1 meters afstand, der måler man lyskilden. Og det vil sige, at den der en 101 Candela, det vil sige 1 meters afstand, der svarer det til 121 lux. Og lux, det er lumen per meter. Og luxen, det har sagt faktisk den eneste, der kan ændre sig. Fordi når først man har en Candela-værdi,
så ud fra udstrålingsvinklen, så kan man beregne. Og lige præcis ved meter, der vil en luxmåler, den vil måle luxværdien, og den vil også måle altså styrken. Så hvis ikke man kender kandela på en lampe, så er en meter bare, det kan man måle med. Og så kan I se her, hvor det går. Vi har her en meter. Der er der 121 lux. Og lige så stille, ud på 2,5 meter, der er vi nede for 19. Og det vil sige, at når man har en kandeleværdi, det står her, så siger man 1 meter i anden, det er 1. Derfor er det samme. 2 meter i anden, det er 4. De bliver, derfor er det kun en fjerdedel. Derfor er det estimeret at få lyskilden langt ned som muligt. Og den der sti, der ligger heroppe, den har de mange hjem i Afrika. Det vil vi gerne have det. Men det vi laver lys i, det er ikke glødepærer, for den er udfaset. Nu er det LED-dioder. Det er sådan små nogle. Og de er billige. Dem her, det er nogle til 500 stykker for 70 kroner. Her er 2. Kan I se det? Godt. Og efter det er en nyhed. Det er jo, at hvor at glødepæren, stearinlyset og olielampen, den lyser hele vejen rundt. Der er LED-dioder. Det er retningsbestemt. Og der kan vi se, her har vi 3 dioder. Og den første, det er den, vi har brugt meget af her på centret. Den har en høj 64 kandeler. Den højeste bliver fundet nu. Og her har vi en, som redder længere ud. Den har så snart. Den har 7 kandeler. Og den der på 170 grader, den ligger på 1,9 kandeler. Hvis så tænker lige før, den der omregningsfaktor, de havde som hovedregel, den holder jo ikke. For I ser, her er kandela stor, her er mindre, men hvad er lumen? Den er mindre der. Så derfor, det med omregningsfaktor at sige, en lux, eller en lumen, og en kandela, det er forskellige ting. Og der er rigtig mange, der laver de på pæren, der står mange lumen, de har. Men står ikke på, hvor meget de udbreder, så det er også en fejl. Men det er det lige så. Den diode, vi har valgt at bruge til vores lamper, det er den der. Det er en 5 mm rulle til vores, og så sidder dioden i. Og der kan så ligesom få ud af det hele. Det var, så lavede en lille skole, afrikansk skole, hvor vi testede nogle forskellige dioder. Og det er faktisk sådan, når vi tænder lyset i skolen, så bruger vi 2 watt. Og det er den der hvide. Og så når vi så skal have det rigtig godt, så har vi en varm lyd. Så bruger vi 4 watt i en skole til 10 elever. Det er ikke ret meget. En del af processen, det er jo at komme ud og høre andre. Og jeg kan sige, den mand, der står her, han har været her i Folkecenteret. Og det her billeder, det fortalte vi var i Polen til klimakonference i 18. Og der den gode mand her, vi stod snakket den første dag, så sagde han, det var sjovt, hvis vi kunne få 1% af dem, der kommer til COP, ind og se vores lys. Og der kommer altså 20.000 mennesker til COP. Men vi nåede at få 1%. Vi fik der vindret lidt, vi som mennesker på hele verden. Det er en kineser. Hun kom over og sagde, Jan, jeg kan spille dig mig. Og det var simpelthen hjem til min mor. For når du bliver verdensberømt, så skal vi den der. Og hun havde virkelig tiltro til mig. Og den sidste dag kom der for 11 millioner svenskere. Du til at tale med. Jeg stod på et tidspunkt med en fra Rusland. Han kunne ikke engelsk, jeg kunne ikke for russisk. Men det havde han ikke kasse.
Ja. Og så havde vi nogle løsdioder, og på den måde, så solgte vi lys. Der var rigtig mange. Der var en pige, hun sagde, at vi jeg planer at lave en håndbog. Så sagde hun også på mit sprog. Så sagde, hvad sprog er det? Det er Swahili. Ja, så må vi lave en håndbog på Swahili. Men den her, det er batteri med nogle dioder i. Og der var det, at powerbanken kom ind i vores system. Det er mere stabilt. Det er sådan her, og jeg har også et powerbank. Jeg har to, han har kun en. Der fik vi i Katsvits til klimakonkurrence. Der fik alle deltagere fik sådan en powerbank. Og det var det, vi startede. Og det er klart, at man skal lys. Guatemala, der vil de gerne have dem over at lave lys i deres parker, for at nedsætte antallet af voldtægter. Fordi når der er lys, så er risikoen for voldtægt. Så den tur her, nede i Polen der fik jeg en hel masse problemstillinger, som vi ikke kender i Danmark. Men det gør vi altså dernede. Så det var stort. Det var altså, på hver gade i Rønne, der stod en mand med maskingevær. Der blev virkelig passet på. Så hvis engang kom til klimakonferencen nyt. Og så lige en sidste ting. Der til klimakonferencen, der var jeg affaldssortering. Og jeg tænker, når folk tager til klimakonference, så er de gode til at sortere affald. Hvad tror I? Det er lige en lort. Og her. Vi var nødt til at lave nogle skemaer på beregningen. Når man har en diode, så kan man finde ud af, hvor meget man vil have belyst af arealet også. Og man kan godt kende styrken og afstanden. Så vi laver et par tabeller. Så kan man se alle de her grader med, hvor meget areal der er inde i hver afstand. Og her, prøv at se her. Hvis man bare sætter et lampe eller batteri til uden powerbank, så går lysburen sådan der. Men sætter du sådan en powerbank derind, så går den sådan. Så den der lille dels, den er med til at stabilisere, og andre han kan forklare mere, så han bliver spørgsmål. Men den er med til at lave sådan en ensart. Fordi det er jo helt fjollet at tænde lys hjemme i hytten, hvor den i starten giver rigtig meget lys. Og så falder den ned, og så dør. Der er det smart. Jeg kender også fra torvemaskiner, og de torvemaskiner. De første, de døde langsomt, og dem her, de døde hurtigt. Så det er vigtigt. Så har vi her, det er batteri fra en computer. Og det hernede, det er batterier fra en elcykel. Og der kan I se heroppe, den der, det øverste, det bedste batteri, det kan se op på det bedste, det er 100% tilbage. Det var de her røde hernede, hvor vi kunne leve 44% tilbage. Væk med dem, men 195. Og så skilt batteriet ad, tag det gode ud, og så ud dem. Og det batteri, vi har, det vi bruger her, der er en i en e-cigaret, der er 6-8 i en computer, der er 30-40 stykker i en elcykel, og der er, jeg mener, det er 6.000, der er i en store Tesla. Og det er den her, der slår sammen. Og når så at den dårligste lille del, de bryder sammen, så bliver batteriet kasseret. Det er altså ressourcespild med noget. Og der er jo også ved sorteringen, der er en masse affald, vi skal på også. Det har vi. Den mand der, han er guld værd på vores projekt. Det er ham, der skal føre det videre. Han er sjovt. Og det er ham, der laver lys på 2 skoler. Og I kan også se, at der er lysforskel. Jeg gætter på, at den her, det første klasse, altså, det var 17. Det er nok den her, 17 watt. Og den anden, det var 10 watt. Det er nok den der. Men det er vel at mærke klasseværelser på 80 kvadratmeter, hvor man kun bruger 2 watt. Og det de laver en tur, og der har han lavet en lampe, hvor man tager en pære, LED-pære, der går i stykker,
pillet de der dioder ud, sat de andre i. Så han har en god egenskab, når man lader sådan det er nysgerrighed. Så ham der er en tysker, som man ikke gik. Og det der, det er sådan lidt nogen vi bare havde. Og det er jo det, man, når man skal lave lamper, så er man nødt til at lave af det materiale, man har i den pågældende land. Nej, det var. Det her, den lampe her, det er ler. Den lampe her, det er en avocado. Efter avocado, den her lampe her, det er en roll-on fra det var og det er det, der er vigtigt, det er, at man bruger det, man har. Man bruger de batteri, man har, et land, man er i. Og man bruger de materialer, som er i landet. Så, og det her, kan se fejl med det her. Det er sølvpapir i. Og det er ikke nogen værd, fordi at LED sender den vej. De gamle pærer vil jo sende det her, så kompleks. Så derfor, så er det lidt nok. Og det her, det er papmaché. Og det er, at i opgaven, det er ikke så rige. Så derfor er man nødt til at finde de her stumper. De ting, man kan lave, det er. Og de batterier, det har. Altså, du har det med der, hvor har den der? Og jeg ved, at de har en elcykelproduktion i Afrika. Så de har jo de der batterier. Ja. Så mange vi ikke. Det er fremtiden. Og det her, det er ikke noget, jeg har rådført gerne om. Det er bare min version. Jeg har givet Uganda. I øjeblikket, der er det her felt. Det er også Folkecenter, Folkecenter. Og det er også i Uganda. Men på en lang bane, så er det lige herfra. Så er de i Uganda, så er det roligt. De skal undervisere i at lave lys, så det kan brede sig. De undervisere. Vi har i Uganda, så er undervisere, så har vi nogle lammebyggere, så har vi nogle lammesælgere, og så har vi nogle indbyggere i Afrika, som får de her lys. Og den er nede. Kan det den? Ja. Den afrikanske union. Den blev lavet i 67 og fik nyt navn i 2002. Men der er cirka 50 stater i Afrika, som er netop på den her klimakonference, som jeg er på den siden. Der var en, som gerne ville have en fysikkort. Han sagde, jeg kan hjælpe med at udbrede kendskabet. Fordi det med at udbrede kendskabet, det er sådan set det vigtigste. Og derfor tror jeg, og derfor er jeg glad for Søvns. Fordi han er god udlært. Det der. Det starter. De får nogen op og lærer videre. Både fra resten af Uganda, men også fra resten af Afrika. Og den der. Når vi har styr på det, og det kører, så skal unionen over. Så kan fremlægges unionen enten skriftligt, eller hvad ved jeg. Det er nogle andre, der må tage sig af. Men så kan den involveres. Og så kan nogen i hele Afrika. Det vil måske ikke lige i vores tid, det er alle på lys. Men det kan vi kickstarte. Så lige nu, en god tøv på mig, vi er ved at udarbejde den der rigtige håndbog. Jeg har skrevet mange de sidste 8 år. Men så finder man ud af det andet, og så sådan der. Og så om et år, når jeg går på folkepension, så har vi forhåbentlig alt undervisningsmateriale i god kvalitet klar. Ikke fordi han ikke kan undervise løbende, men den der gode håndbog, også på Swahili, den skal gøres rigtigt. Den er god, og med illustration. Så det der, det er mit håb.
har nogle friske, masser af spørgsmål. Tror I på den? Jeg var så flammende, det var. Du er ikke kandidat. Det er en kandel på engelsk. Ja, det er ikke den der kantel. Vi kan bare høre på. Lille kandel, ja. Ja, det er nemlig, og vi kan bare høre på højresæt. Ja. Jeg tænker på, at man gør det selv, hvad er fremtidens lys? Hvad for noget? Jeg kan forestille sig en fremtidens lys. Er der noget, der Altså LED-dioderne. LED-dioderne, de er så gode. Zeus, han spurgte, hvad med levetiden? Hvad kunne tjekke levetiden? Så skrev jeg tilbage, at han kunne prøve at sætte på en langtidslys. Og så måske lige give lidt ekstra power, mere strøm, end den tror jeg var beregnet til. Men det var det, han producerer, og hvor sidder han? Han sidder der. Han sagde, det var det ikke. Men det viser sig faktisk, at den skole, de har lavet dernede, de dioder, de har kørt i et år nu. Så han mener ikke, det er nødvendigt. Og vi har også god erfaring med dioder. De lever længe. Og det der er fordelen med dioder, det er de billige. Og det der, jeg hørte en her, han talte med solceller. At når de går stykker, så er der noget af det stadigvæk virker. Og det er måske en ny side, at det er, at de der brugte solceller, hvordan så piller de der stumper ud. Fordi jeg ved ikke, hvor stor en solcelle, der skal til i Afrika. Det her, det er bare min. Den synes jeg er god hjemme i hyggen. Den kolde vide, den er god i skolen, som man kan læse. Og I garanteret der er til trafikken her ikke, at der er varme biler på forløb og kolde vide. Men altså, den her, den er god hen over bilbordet. Hvis I den her, 3-9 dioder, og en powerbank eller batteri en anden art, og så en lille solcelle hver hus. Og så er det faktisk sådan, at man måske kan tage med sig, så man andre bliver søvnig. Det er, og det er også de der batterier. Jeg tror også, jeg har en del af det. Her, det er de batterier. Hvad mener jeg, der er potentiale? Og fra det, vi selv gang op om dem, der kunne det være fint, hvis vi sendte de batterier ned, hvor der var nogle duge, vi fik dem ud. Så lavede en eller anden tryk dernede, som kunne distribuere den her, fra en anden, at det her med salg fra en anden. De var selv over grænsen, de var lige i tirsdags, var vi udsigtigt. Der var biogasanlæg, og et fjernvarmeværk, som vi var her. Og der kan man godt køre over grænsen med slagmark op til Norge og komme ned. Så grænsen, de grænser der, de så er nogen, man kan bare have kontrol på dem. Så ja, det er ikke engang nok. Det var faktisk imponerende, at det var affaldsforbrænding. Det var 16% slakker. Jeg synes, at det er meget. Så, yes. Men jeg synes, at det her er lidt fantastisk. Og jeg kun har brugt i 3 gange. Og det er kun det mener der. Det er faktisk den ene, der satte en lille knop på batteriet. Det er den rode, der tog kniven der, og flammer om den. Så det er noget, man kan behandle med respekt. Men de er også gode. Spørgsmål. Security lights. Hvad? Security light i skolerne, fordi at nu er vi jo oppe. Det er godt, du spurgte. Jamen det er lidt, hvad du gælder. Ja. Den her, den er rigtig rar.
Og det er virkelig klart på kirkeleje. Og i øjeblikket, der arbejder Søvs med at lave en lanterne. Og jeg kan ikke helt forstå, hvad det præcis skal. Men hvis nu man forestiller sig en frontbåren lampe, hvor der er lys, som skinner ud herfra, når det går ud i skoven. Så når jeg kommer hjem, så hænger lampen op, så er lyset lige over bordet hjemme i hyggen. Der kunne den have en god. Den er rimelig kraftig. Det er godt, at lyset herinde, det er i gang. Og jeg har 34 dioder. Og så er der noget rødvand og noget. Så jeg tror, det bliver svært at finde nogle i de områder. Ja. Når man siger security light, jeg er ikke sikker på, at alle ved, hvad det menes. Nej. Men de skoler, som får installeret solenergi, får installeret lys ind i klasseværelserne, de har et security light udenfor. Men det er jo noget lys, der skal brænde hele natten. Det skal være inde i klasseværelserne. Det er kun, mens man læser lektier indtil. For eksempel fra klokken 7 til klokken 10. Men det andet, det skal være, det trækker en masse energi. Ja, fordi Eller hvad? Det er også noget sensor på, så det kan brænde hele natten. Ja, altså det er jo ment, det er der primært, fordi altså oprindeligt så har security light været, fordi det var et panelværk på taget. Ja. Og så kan security light betyde, at der er nogen, der kan opdage, når tyvknægten kommer og tager. Security light, det er så blevet brugt på de skoler der, til at naboskolens børn, som ikke havde lys på deres skole, de gik hen og sad udenfor og læste lektier sammen med myggene. Det security light på den skole, der havde lys. Men altså, det er jo noget, det skal være. Altså, det trækker jo. Man kan jo ikke slukke det. Det skal jo ikke slukkes, det skal jo køre hele natten. Det er først lyst igen kl. 7 om morgenen. jamen, det er jo i bund og grund et spørgsmål om batterier. Altså, ja. Og som Men sagt, det skal ikke køre separat, så. Altså, det skal ikke køre sammen med den anden øvrige installation. man kan sige, der er to installationer. En til Spotlight og en til undervisningsskolen. Og det er helt klart, det er Spotlight, der stjæler mest. Ja. Og så den anden tredje stjæler, det er lærerne, fordi de er begyndt at have mobiltelefoner. Og der er ingen opladestation nogen som helst steder i nærheden. Så sætter de deres mobiltelefoner fast et eller andet sted, hvor de kan tappe energi. Ja. Det kan vi nok ikke komme i forkøb. Så vi kan aldrig den der menneskefaktor. Den er Det så er faktisk. de der Det kunne være rart, faktorer, det som har været konkret i de her to installationer, vi har lavet. Altså, og det viser sig jo hen ad vejen. Så har det været 3 måneder med regnvejr. Ja. Så de har rigtig, rigtig svært ved at få energi nok, altså lys nok om dagen til at opsamle energi. Det er det. Regnvejr. Det kan man jo ikke. Man får det, man har noget problem at rart. Så man får lov til at køre selvstændigt, så man kan bruge sin mobiltelefon. Så man ikke tager det, der går på det. Ja. Man kan jo bruge et svært sammen helt håndtaget her. Altså en forskellig. Ja. Og der kommer man, hvis man har noget vand nærheden, lave en vandmølle. Men vi kan jo ikke komme og sige, nu er jeg på nævnet. Nej. Men vi kan i hvert fald tage toppen, hvor det fordi at det er altid det med at satse på en næst. Det har de bare ladt hende til. Jeg tror, de har lavet security light sammen med lyset, det skal bruges i skolen fra kl. 7 til kl. 10 skoler. Og så får de dårligt lys hen i slutningen af den periode, fordi det der security light måske har taget for meget energi. Jo, Og det er også skal det er godt, så fordi at netop den her powerbank-funktion, som jævner strøm, frem for at have den, der kører sådan her ned. Og det der security light i starten af aftenen, har der virkelig power på. Så dør batteriet lige stille. Derudover, hvis de sætter en styring på, en powerbank-styring, så er det måske lys mindre, men længere tid. Men det kan andre nok finde ud af for os. Men det er helt klart, det er styring af lyset. For det er jo ret træls at have, skal sige, vi har en lampe lys i 4 timer, hvor de første time har masser af lys, og det sidste time, der har man sådan en fæsende lys. Fordi de her, de går ud, bum, hvordan den styring her. Og en godt 3 kroner for det.
Så det er ikke det, det kommer. Men det er derfor, at jeg i min verden, jeg er glad om søvn. Fordi han er god til at overtage. Han kan styre det der, nu er. Han forstår det, når du siger det, men det er ikke sikkert, at han selv kan opfinde det. Så hvis du vil være så venlig at skrive det til. Nå, men det er det, vi vil. Vi er jo, vi starter her sommer, hvor vi har lavet det første afsnit til håndbogen ned og gennemgår det. Så kobler vi flere og flere afsnit på. Sådan set, også med eksempler og det hele. Og det er klart, når det er fjerne distancer, så er det lidt besvært. Men modsat så er det dårligt teknisk, så nær distance, det er ikke bedre. Så jeg tror, vi får et fantastisk godt samarbejde. Han netop det med håndbogen, hvis man tænker på nede i Polen, det foreslår han selv med illustration eller med her. Så vi har lidt samme tankegang. Det ønsker jeg til. Så jeg er tilfreds med den der langsigtede tankegang. Nu har vi projektet sluttet her til slutningen af december måned, og derefter så har vi ikke gratis adgang til at komme op til skolen. Den skole, vi har lavet de her 2 skoler på installationer, der slutter jo vores monitoreringsmuligheder med udgangen i december måned. Så de skal helst køre optimalt, når vi forlader. Så det er ikke sådan en korte perspektiv. Det er bare helst være over. Men er det godt ved det? Hvis det er problemer, så må man endelig. Jamen det har jeg læst i tømmerhusrapporten, det er, at skolerne brokker sig over, at på grund af regnvejr, konklusion, på grund af regnvejr, så er der næsten ingen lys til lektielæsning, sådan når det først er kommet godt i gang. Den er svært at løse, fordi vi kan ikke have det. Jeg tror, de måske har brugt security light teknologien derfra, det ved jeg ikke. Ja. Altså, vi har haft, det var for nogle år siden, og der var en, han så den der lampe, og så sagde, det er ikke nede. De der gode dioder, nej, det er ikke sådan noget. De har fundet noget lys, i en anden pakke her. Han har fundet nogle gadelamper med solceller, og ikke og batteri. Så han har så lige set, prøv lige at få fat i de der datablade for jeres solceller. Og det stod der kunne lyse så mange timer, så mange med 40, så mange med 100 Når du rigtig, så kunne der lige sige, der er så når du rækker det hele sammen, så bliver det lys en halv dag. Fordi at det batteri, som de her banditter fra Europa, som man siger, de har sat et batteri over for lille. Et andet firma er tilsvarende solceller, hvor batteri var 11 gange store. Man er nødt til at have nogle kapacitet i batteriet. I batteriet, man kan finde løsningen i. Og plus, man skal også kigge på sine installationer. Har man minimeret så meget? For som sagt, han har fået en loddekolde, som kan køre på en powerbank. Og det er jo klart, at den loddekolde med mindre strøm end den, jeg har til el eller min. Så man skal gennemgå bygningen og sige, hvad er der af strømflyv? Men jeg tror, det var lige så. Det er der er regn. Tak. Det har været rigtig spændende. Nej. Andre har sige noget. Ja, det vil Jeg vil sige, han havde næste op, og så er det lige, at det har været så spændende, jeg tror, du kommer til at bruge dobbelt tid. Men det er jo ikke din skyld for så mange spørgsmål. Men så jeg tror, at de bliver nødt til at gå videre. Ja, og egentlig så bliver jeg på at tage lidt mere teori også om beregning. Den springer jeg over, så det bliver lidt mere rundvist. Fordi nu har jeg hørt med nogle spændende emner, vi lige har arbejdet lidt med genanvendelse af batterier, der har været lidt farligt. Og vi har problemer med regntiden. Det er klimaforandring. Jeg er antropolog. Men, ja Lene, du ser, at der har et problem. Og det forstår jeg godt. Vi har også et affaldsproblem. Vi har også genanvendelse ting, der koster penge. Og ser du, Jan Høj, det hele kan næsten være skjult. Nu er det dem, der nu kan det være springfarligt, det ved jeg ikke. Det her bord, jeg tænkte ikke, at det var et bord, vel? Det var et fint bord, der var her. Den står heroppe. Det er jo et solpanel på næsten, og der er over 200 watt, den der 200 eller andet ting watt, som der har fået lyn.
Når det kommer lyn, og det sker der rigtig mange ting, der bor i Tyskland, og de bliver også taget ned forskellige årsager. Så som du siger, er det så solpanelet, der er en defekt? Nej, solpanelet er ikke defekt. Om bagpå, på den der solpanel, nu var jo så heldig, vi fik foræret en stak. Det er derfor, jeg kan udtale mig om. De er gratis. Der sidder sådan en med bypass-diode om bagpå. Det er dem, der er smækket. Det er en rent teknisk udtryk. Det er, at den kan du komme til. Det koster ikke ret meget at skralde den op. Og så væk med dem. Du kan i princippet bare tage den væk. Så ved jeg godt, så er der hotspot og andre ting. Hvis du tager det nu roligt. Når du så tager dem ud, så har du lige pludselig, og vi har målt dem igen, et fuldt funktionelt panel. Så nu når I pakker skolestuer og ting, så er det rigtig godt. Jamen, man kan også købe paneler. Her, der kan du faktisk, hvis der er en lille hjørne, tage dem med. Så det var sådan en emne, jeg også lige ville røre ved. Fordi ved at du så selv går ind i panelet, så kan du så bruge almindelige charge-controller, hvis man vælger det, eller springe det over, hvis man gør det. Og nu du snakker batterier, det er jo derfor, jeg vil have, hvad det hedder, security light op. Fordi det er en farlig ting. Der er faktisk også en anden farlig ting. Det er, at jeg har også hørt fra SUS, at det er jo faktisk der, vi stod, igen, røde ører, det er, at der var blevet bevæget en masse computere, gamle computere, der var blevet sendt ned til ham. Så regnede vi på, når vi nu skulle lave solcelleanlæg med batterier, der skulle trække de her computer, fine desktop-computere. Den omkostning, det var med panelerne og batterier, for at skulle køre med dem der fine computere, de ville være dyrere at etablere, end hvis man havde sagt, lad nu være med det, og have taget en lille, moderne laptop eller en lille computer. Så har han kunnet nøjes med. Så er vi tilbage igen til de små batterier, for det er allerede. Det er derfor, jeg lige tager de her lidt farlige emner op. Og det er SUS, der har lært mig det. Jeg har fået så meget godt med ham, ligesom barriere. Det er klart, at man skal ikke bare lave solceller og så til hvad som helst af computer. Og så må de kigge på der computer daglige, hvor de har en solgenerator, som han har lavet. Men de skal lære at tænke. Altså vi har det, der skal vi har på kontoret, skal der være 500 lux, og det kan arbejde, og om ikke 40 lux, så kan man læse. Men de får meget mere. Så vi kan bare tage og tage det. Det er det i Afrika, der er andre ting. Men det er helt, hvis vi er klar med solcellen, det er sådan lidt, så kommer farvevejen, så kommer det, man sætter i. Og det med at få en gammel europæisk, det er vi skal bruge masser af strøm. Det er ikke brug for, fint eller. Så derfor, man lige på, hvad sætter vi på nu her? Er det en, vi skal derfor skulle vi tænke, computer, vi kan godt tage det gamle arbejde der, uden dag. Vores solgenerator kan vi jo så til. Det var muligheden. Så det er tankegangen også, det er klart. Og derfor Men vi er også personpanel, det er fordi, der kan du lige pludselig få et stort panel. På solcellen får jeg 100 panel. Han skal ud og købe, når det er kun synes, når det er det hele taget. Så kasserer vi ned i Europa. Store solcelleanlæg, der bliver klistret op på markerne, det skal fornyes. Hvis man tager på panelet og ser net ødelagt gratis, er det affald, eller er det affald, fordi den fungerer 20 år endnu uden problemer. Og alene, så har du regntid, og det er den, jeg vil hen på, ligesom med solgenerator, der kommer lidt derfra, hvor energien skal passe. Jamen, hvis den er gratis, så sætter du lige 3 op. Så har han 6 gange så meget energi. Ja, og så er vi tilbage til batteriet igen, ja. Hov! Og hvis du har regnet det rigtigt, for det var det, vi kunne gå ind og regne på med hvad det hedder, den der software, vi bruger online software. PVGs. Ja, europæisk finansieret og så videre. Der kan du gå ind og så lige regne, hvor Susan kan med lethed, og få regnet ud, når du husker at tage security light, lærernes ladning af telefoner. Det er ikke bare klasseværelsen, vi skal have lyst op. Når vi tager det med, så kan du bare regne, hvor skal være det der. Og igen, når det er lært, så regne ind på solcellen op på tegnet. Den er gratis! Fuck, ved jeg det jo. og så vi har også
side. Så vi har. Og alene det, så igen, vi har så mange ressourcer, når vi kan noget. Man skal bare ikke gøre det nat. Det er det, der er. Så vil jeg bruge den. Ja, hun vil sørge for at samle den syge, sådan at jeg fik sådan et brand til. Nå. Og det er ikke noget med. Ja, Jeg vil bare sige, at jeg synes, det er super godt at høre, at du siger, at du har fået så meget skuespil. Det er jo egentlig grunden til, at vi laver de her SISU-projekter, og det er også lidt noget af det, der er SISU, det er den her gensidige udveksling af ting, og at vi også kan få noget for dem, og altså lære noget af den tankegang. Jeg hørte faktisk før, der var nogle mennesker, der sagde, at det var et svært men det kunne vi også bruge som sådan en moderne udgaver af den gamle møntkasse, som ser meget mere smart og fancy ud. Det kunne vi jo også. Vi kan også bare stå der og bruge den. Lige væk på våbnen og sådan noget. Og tankegangen, det er så også den her med, og det er jo ikke der kom med det der, hvad det hedder, hvidt kalk, og hvad det kan, whitewashing. Når man bygger skolen, så whitewasher man, ligesom vi gør her. Altså her, i gamle dage, der kalkede vi nu altså, undskyld, vi trykker på jysk. Støbt skulle kalkes. Men det er det måske. Og det var sådan noget, det var synes lidt det han tænkte på, at man lige kunne give en gang ekstra kalk, så fik man mere lys. Det har jeg altså godt nok trækket lang tid, men jeg har jo ikke været der. Men det må jo ruste alene. Altså det, og så lyse du. Ja. Og nu er der over noget med refleksion. Ja. Det der med lydbedug og der med parabolen der, det der er vigtigt her, det er, at vi har ret til bestemt lys. Det er det, der er den store forskel. Det er der, vi vil have lyset. Og så kan vi justere i højden med udspredningen. Og når vi så har fundet højden med udspredningen, så kan vi sætte det antal dioder i, som passer til en lysbillede, man gerne vil have. Så det der med det hvide, det gør ikke så meget. Nej, det er det. Hvad? Ja. Så derfor vi skal tænke, altså, men når ikke danskerne kan finde ud af det med kandela eller lumen, der er så også skidt. Det kan de ikke. Så derfor tænker jeg, der skal jeg også de bedre klasser på dem. Fordi det er den der med at sige, jamen hvor bliver nyt tændt? Så der er ingen grund til at have lys op på loftet, op i loftet, for at de kan sendes tilbage ned på bordet. Det er bedre at sende direkte ned på bordet, så kun det. Det vil sige, at man har, man kan se på de der tabeller, hvor meget lys. Så har man lys her, og ikke andet ting. Ja, altså, det er nogle gange er det stort at tænke på. Det er det her. Så. Ja, altså så tænker jeg på, folk vil jo træt, kan jeg se, så, og så tænker jeg på, at hvordan vejret er, og hvor lang tid folk har en bagende, skal vi også tænke ved, om vi skal læne der bare noget med de der komfurer, du snakkede om, at du vil vise dem frem. Hvis der er nogen, der vil se det. Ja. Og jeg ved ikke, om det kun er flere komfurer, eller også de andre. Vi har begge dele. Ja, det er en lille af det også. Altså optravlerne. Ja. Okay. Men det er kun dem, der er meget interesseret. Og ved batterianlæg, så slutter vi her op i klasseværelset. Ja, altså han byggede her. Der er en klasseværelse, og der kan I prøve at se, hvordan det bliver. En ting er, at vi viser nogle billeder, og den anden ting er, op og se, hvordan det bliver. Og selvfølgelig, I skal lige lukke deres danske biler, men vi vil have alt det, vi får. Og så kan I tænke, kan I nøje på det her? Det kan jeg. Jeg kan læse. Prøv det. Og slutter du der? Ja, det er der, vi vil slutte, fordi så vil jeg lige høre efter, hvordan folk de har det igen, fordi vi er så sent på den. Ja. Fordi at ellers så vil jeg se, hvis det var vores egoisme herhjemme, dansk forhold, som vi også havde, da vi først brugte her som program med, så har vi batterianlæg herinde på, hvordan man kan se herhjemme, hvordan man kan balancere sin energi herhjemme, hvis man er træt af, at elpriserne de er høje ved spistid, hvis ikke man kan nu at lave aftenbladet en anden tidspunkt, og man vil balancere, hvordan man kan bruge energien herhjemme. Det kan vi tage. Vi har tiny hus, hvor vi kan se, hvis vi vil have et lille opgrindanlæg med en lille mølle. Det kan jeg også huske, men det kan man nå hvor meget der er interesse for det, og forskellige batterier. Ja. Den 28. november kl. 2, der holder vi et seminar
netop energilæring i hjemmet. Så du skal ikke tage forskud på kæderne. Man kan jo selvfølgelig godt lige kigge sig ind hurtigt, men alt det der rigtig gode information om lige præcis energilæring i hjemmet, det kommer den 28. november. Sådan. Det kan I skrive ind, hvis det er. Ja. Så ja. Jeg kan ikke nummer 2. Åh! Og det er test nummer 2. Fordi at der er det her med battemængden. Man kan prøve at lave godt med hver anden pære, diode og pilot. Og man kan også lave tredje. På den måde kan man finde sit eget. Det er jo det her dyre batteri til patten. Så kan man pedal og lyse. Og nu måleren. Det er, at man kan styre, fordi at hvis vi kan bedømme, hvor meget lys vi vil have, så er det nu måleren, der er værksmål. Og så kan man fordele lyset. Og igen, man har en tendens til at overforbrug, i hvert fald helt andet. Men det der er jo vandet lidt lang tid. Men det er også sådan en powerbank her. Så er man de der Mac-computer. Dem kan du holde på fra. De har sådan nogle færdige batterier, som du kan få. Powerbank kan blive meget stor. Det ved du. Det du ikke, men det er. Og det her, det er de der billige dioder til 500 for 70 kroner. Og de er faktisk lidt fornuftige. Og det er fantastisk, igen, for din teknik, som du arbejder med. Du har ikke engang have noget folk om til det der. Nej. Så hvis man selv vil lege med det, så kræver det ikke engang kundskaber til det. Bare man nok af det. Lamperne er blot. Men hvad hedder det? Nej, altså. Det var egentlig Einstein. Det er man klar. Hvis ikke du laver det simpelt og klart det simpelt, så kan du forstå. Og det er også noget. Så simpelt som muligt. Ikke for mange former. Jeg så lige, jeg sagde det i starten, hvor jeg på YouTube har fundet en kort gennemgang af Candela og Lumen og Lux. Og jeg tror, han var atleter. Ingeniør nok. Den bare 14 minutter. Han overvander en tavle med formler her. Og så skete noget der. Hvorfor skal I bare sige, flammen i Candela, den udsender 12,6 i det her 4 meter på en kugle, for eksempel med en meter i grad. Og så kommer man til det. Men der er nogen, der er svært. Det er for at lære sig over for andre, og det er for at bekræfte sig selv. Men det er så simpelt, det her med stor nøje. Så en gruppe kan bekræfte, at man aldrig siger ordet lys, når jeg er nede. Den går bare på alle ting. Lynhurtigt. Ja. Hvad siger du så, Anker? Nu kan jeg se, at vi har en hård kant tilbage. Ja. Jamen, det er fordi, de studerende var nødt til at passe. Det var derfor, at jeg var klar over, at ja. Så nu har vi en hård kerne tilbage. Så det er vel tegnet i huset. Hvis det er for vådt, der så går vi op til komfuret, og så i klasseværelset. Ja, det synes jeg er udmærket. Ja. Er det okay? Altså, du kan væk gå op og stramme til de komfurer. Det er der, vi stemmer op nogle komfurer, du kan smage. Altså, det er lige meget. Ja. Det som vi foreslår nu, det var, at vi ligesom bevæger os væk fra det her rum og går ud i den virkelige verden. Og det er at følge Lene Høgh og Anker. Og Jan, når han er Jan Harry, og Jan Harry vil gerne vise vores skolestue. Det vil Anker, hvor er. Ja. Det er Anker. Ja, så skal vi fortælle lidt om batteriet deroppe og sådan nogle ting. Ja. Det her, det er ja. Men det er jo en skole. Ja,
Det er nok godt. Det I kan godt se, den her år, jeg har typen lige varm. Og den her år, det er koldt. Jeg tror, man er det. Og det siger lige nu kan bruge 2 vand. Så tænker at vi kunne godt blive lige at hygge. Og så er det jo hen. Og håber vi hjælp. Ja. Nej, det er stærkt. Nu. Det er fordi, nu bliver vi bange på det her vand. Nej, to kom nu vand. Nej, så må du lukke den der vand nu. Nej, det er godt nyt. Og det der, det er, at vi har 2 farver. Den kolde midtervarme. Og den kolde, tror jeg, er bedst på det. Og den varme, den er bedst på kaffetrapper. Det er bedst. Så herovre, kan I se, det er vores 27 første til Danmark. Det ligger en luftmål. Hvad står det? 22. Så er det lige afstand med. Og det er det. Stort og klart ikke dårligt. Det var en anden. Det var det. Ja, godt. Og derfor er det vigtigt at finde en afstand, der passer. I første gør du lave en lampe. Så kommer man af. Så kigger man den på, og så finder man et sted, hvor det der er passet. Aflægger man dybt dyrke. Så ud fra det, skal man simulere. For ikke at bruge på vejsforhold. Og vi har et ur, ikke et svært løsning. Problemet, som starter med helt tilbage til 20 år siden, det er jo travlbevidstheden. Vi når har de ord deroppe, så rammer man hurtigt her og senere hen. Der var den, der får lavet to kæder, 2 lyskæder, hvor den ene, hvor det forskellige vinkler. Men altså, det er rart at se noget, men det er I kan sagtens se det. Og igen, sådan en bagvand, der har vi. Så der er nogen, der står på. Så har jeg lige bagved, at det står kasser. For eksempel, det står lige nede. Nu skal vi rundt. Herovre. Igen. Det er det her, man kan sige, om det mål, den deler. Den her, den er frem, overfladen, og ned her, der er med. Og så kan man åbne her, og lægge farvebanken ind. Jeg har den dyre farvebank klar. Den købte jeg for 3 år siden. Den koster 6.000. Det var man godt nok for at blive. Ikke powerbank, det er jo lysmåler. Der er lysmålerne. Det er 6.000. Det er godt det. Tænk at måle. Inden måle med mere. Det går med 5 sekunder. Så en lang måling, de der skema. Okay. Lang måling, de der skema er. Hvad sker der nu? Der er 2 knapper. Det var ramt rigtigt. Sådan. Så er det her. Og så er det faktisk der, nu man ikke har om 10 måneder, og lave måneder. De kommer herover. Altså det er langt lige her. Så lægger man lysmåleren der. Så noterer man, at nummer 3 har så meget lysstyrke. Hvis man ikke har en der dyre lysmåler, så kan man teste, så er man hver time, eller hver halv time, eller hver anden. Og så også det, Amerika, det er det kan dele, det er en meter. Det er det, fuldt kan dele. Der omkring, det er en god. Jeg gør det ikke højt der. Men det er jo sådan set kort fortalt. Er det et begreb, der også hedder en joke, den også? En båd. Fuldt kan dele. Er det det? Det var en joke. Google det. Men det er bare ikke, jeg har set det. Men så er det en joke. Nej, det er, jeg kender jo ikke en meter. Det er klart. En meter brugt, de har de jo ikke brugt.
De ved jo ikke, hvad jeg mener. Nu er det vist været over. Kan du nævne nogle af det? Ja. Ja. Og det er Amerika ikke med i. De sig selv derovre. Fordi i hvert fald så de har faktisk ikke, at det er det. Og det samme er godt. Det er ikke så stort. Men det var det første. Jeg tog hjemme min kælder, og jeg målte, og jeg målte, og jeg målte. Og så dernæst, så målte jeg målte det igen, og så alt muligt. Og det var det klart, da jeg startede, jeg var ikke helt sikker på, at det er en helt fast. Men så fandt jeg ud af, at det er lov at høre engelsk. Og så er det med at lige at lære med, at når man måler luksus, ikke mere afstand, så har man også det. Det var også ved hjælp af den, der du fandt ud af det med batteriet, at det falder, og powerbank, der holder lysstyrken sig længe. Den kan måle over tid, den der lysmåler. Ja. Men det er jo ikke en anden ting. Der er 6.000 kroner, det er jo ja. Men det er en god hjælp. Og lysstyrken, du køber, overholder de så nogenlunde datablad? Det er ikke den del der er rigtig godt. Men det tror jeg godt. Det synes jeg virker godt. Men det er nogle af det, der gør. Det er spændende. Jamen, det er klart lige ting. Man kan jo teste her. Ja. Men vi ved, der er en droge, vi laver det jo godt nu. Du kan bare blive. Og det kunne være det. Ikke altid. Ja, det er jo forskel. Men igen her er det der er masser af niveau. Og det er jo fint, hvis vi kan gøre noget. Jamen, der fandt ud af dem batterier, de kom til at købe fra Kina direkte. Ja. Ja, det er rigtigt. Så der kan godt stå noget andet på. Ja, vi købte 2 plagt fra det. Og de er jo billige. Og det var den ene. Var der ingenting? Ingenting. Og hvad gør man så? Kvaliteten den er dårlig, og der var ingenting. Så rent faktisk, vi er væk. Ja. Vi siger lidt om bagvand. Så det er jo den her. Ja. Så Der er faktisk et stykke jern. ja. Så kan man ikke. En af de her, det kom lidt morgen, de gik ind, ligesom de har jo kamera altid. Nu vil de det. Jeg har faktisk set, vi bygger med skiltanden, så var det fuldt gelé op for oven, så var der jern i bunden. Men det er klart, det er også en test. Nu må se, men det går faktisk også af. Men han er også, kan man sige, veldig professionelt valg. Faktisk også gør noget andet. Det er ikke en færdig information, men han er nysgerrig. Det er en god ting. Og var det med solceller, så genbyggede solceller? Vi har en trainee, som faktisk står trainee, som arbejder med en fordi jeg bygger en solar powerbank. Og I kan se her, der er et træ. Meget simpelt, så kan selv bygge det. Ja. Yep. Selvfølgelig. Det har vi.
Den der. Her er det jo. Ja. Eller, Nej, det er Og ind i bag. Det er der. Men det er jo klart, at den der med vækst mellem det kolde og bare, Er det meget? det er jo en kærlighed. Det er jo sådan set. Ja, der. Men, ja. Vis for sig. det er det der til natur, ikke til naturagtigt. Lidt godt, Lene. Det er da klart. Og må jeg nå din powerbank her. Slut lavede også, den der. Ja. Han lavede også den der, for det var mere til, hvad skal man, det er en til hytten eller hvad skal det. Så det er med, at han gik over i design, hvor han kunne lave af kloakbrug og en eller anden ting, som der lignede et eller andet design eller andet. Ja, det er smart. Ja, nu står du godt nok i den anden vinkel der, hvor du får lyset derinde. Så ja, vi andre der er her, vi ser den sådan lidt som ren lamper. Men også hvis det er så lige dejligt. Og han tog også den her op, der bare nu kan jeg se, at en USB-stik på den. Skal vi tænke, at det er vigtigt. Men den der også se, og den kan I også se, den kan se, den er også skåret ud af træ. Det er simpelthen skåret ud af træ, som ligner et køkkenagentur. Og det var det, du sagde med en forbindelse. Nej, det var det. Ja, det er godt, det er okay. Det er okay. Ja, det er